Velkommen til Krølle og Vampire Show. Her i vores lille studiehus med alle vores smukke blomster og kæmpe haver. Flotte, ja, vores nabo, som er et meget mindre hus end vores. Så har vi vores små haver her ved siden af og vores lille skur. Og i dag, der foregår vores interviews inde i dette fragtfulde hus. Ja, herinde, der vil vi interviewe i dag. Herinde vil vi interviewe i dag. Og hovsa. Det er hvad der sker, når man filmer. Der kan ske farlige ting. Nå, men mig og Vampire sidder herinde i vores lille hus og kigger ud på vores dejlige udsigt. Ja, vores store hus, ja. Og vi sidder herinde og skal have os en kop te og et glas sodavand og en langlænder, når mommy kommer hjem. Og i mellemtiden, så vil mig og Vampire vise, hvad man ikke skal gøre, når man sidder til middag. Vampire. Okay. Allerførst, så står der jo en masse glas på bordet. Og man skal ikke gøre sådan det. For så tror folk, at man er sur og indadvendt. Og ikke snakker med folk. Ja, det synes du er sjovt, bare Vampire. Nå, men så sætter du det op. Og man skal i hvert fald ikke tage inderne for øjnene. Og så går det da helt galt, fordi så tror alle de fine damer, man er på restaurant med, at man ikke vil se på dem. Man skal sådan have kæmpe glugøjne halsen. Og så man ser og kigger, man må godt kigge lidt på babserne, for det betyder, du må godt komme med mig hjem, du må godt komme med mig hjem. Nå, ja. Du behøver ikke gøre det, vel? Vampire. Du er trods alt en dame. Du er en dame, Vampire. Godt. Vampire er ikke mobiltelefon nu, med dit show. Nej. Godt, sådan. Hvad er det for noget musik? Han hører han prøver at tænde op for mig. Og det skal de heller ikke mærke. De skal heller ikke mærke, at man prøver at tænde op for dem. Vel? Altså, det skal helst være sådan roligt, og så tager man sådan et glas vin, og så spørger man så tilbage. Sådan. Man skal ikke have skuldrene i båret, vel? Man skal se sådan her. Nej, ikke sådan der. Sådan der. Helst, og man må ikke have knyttet, for det betyder så. Tysker også. Du skal ikke gøre det, vel? Du skal ikke gøre det. Man skal altid sidde og så sådan. Du skal ikke gøre det der. Du skal ikke sådan der. Ja, det synes Vampire er sjovt. Vampire. Prøv nu her. Du skal lægge sådan rigtigt. Du skal lægge sådan rigtigt med hænderne. Og så der kan man ikke lægge oven på damens hænder, så betyder det hvis damen gerne vil snakke. Men altså nu er jeg lige damen, ikke? Og så du er manden. Så er det faktisk omvendt. Men det er fordi, jeg skulle lære dig manér. Og man må ikke tage damen, og så lige gøre sådan af, vel? Det betyder at du gerne vil flette fingre. Hun skal sådan komme tættere og tættere på dine fingre. Og så må du gøre det. Du skal jo ikke gøre sådan her. Vel? Det må du heller ikke gøre. Det går satan sådan til os. Synes du godt, at det gør ondt? Jo, du synes, det gør ondt. Og derfor skal man ikke gøre det. Lad nu være. Det skal man heller ikke gøre. Det skal man bare ikke. Du må ikke slå mig under bordet. Det skal man i hvert fald ikke gøre. Og damen, ja, når hun gør sådan der med fingrene. Hen ad bordet. Du kan nok ikke se det på grund af filmen. Men så må man tage hendes og klaske hendes fingre over fingrene. Og så, man må ikke klaske, men man skal sådan. Sådan og så lige pludselig så lægger du den ned. Og så lige pludselig tager du den ene under det rummer. Og så kan man se sådan her. Og det er sådan en leg, mens man venter på maden. Det er sådan en rigtig god leg. Og så sætter man sådan der. Så har den anden dame hånd. Og så sætter man sådan den anden hånd. Og så går det bare videre. Jeg kan godt sige, at det kan blive stærkt. Det kan bare blive stærkt. Så der er nogen, der ikke kan mere. Så begynder man det var noget af en lektion var på en gang. Vampire. Og så sidder man der og kigger ud af vinduerne, men sidder og kigger hinanden i øjnene, ikke også? Der er sådan nogle smukke øjne, Vampire. Ja. Det er sådan, man skal gøre. Ja. Vampire. Du kigger i mig øjnene, og så siger du sådan, jeg elsker dig. Jeg må ikke tale. That's just a problem. Men hvis du spørger mig om hvad er, så bruger du hænderne. It's a very pretty day, so I love you. Yeah, I love you. Ja, det kan man gøre. Det kan man også gøre. Ja, men
man skal nok ikke lige gøre det med det samme. Når man sidder derhjemme i sofaen, så kan man... ja, og så... Okay. Det er nogle ret dumme, ja. Det er jo det, som vampire skal lære. Hun skal lære at få en dame med hjem. Lad nu være med det der. Okay? Nu skal du lære at få en dame med hjem. Lad nu være! Så rører man jo heller ikke med duen, fordi så vælter det jo hele jo. Ikke også? Så er der bare vand ud over det hele. Der er jo vand ud over. Jeg tror, jeg skal tisse. Jeg er så ærgerlig over det her sammen, og jeg har sådan glædet mig. Og så var jeg med på, at vi sådan aftale, og så begynder hun alt muligt. Vi havde faktisk aftalt, at vi skulle lave en lækker middag for hinanden, og så filme det og lære hinanden, hvordan man skulle have bordskik og sådan noget. Og ikke sidde med skuldrene op på bordet. Ej, vampire, så er du overhovedet ikke seriøst. Du er slet ikke moden nok til det her, vel? Du er slet ikke moden. Gå nu væk med dig. Så inviterer jeg dig bare en anden dag. Du er slet ikke moden nok. Godt farveler. Mig og vampire, vi kommer igen i næste uge, og jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Vampire, farvel. Ja, det er vores lille hylde, så kan vi se den. Det bliver vores næste optagelser, de vil nok blive taget herinde. Farveler.